Her er en film til fritidssejlere om Dansk Søredningsselskab. Vi fortæller om formålet med foreningen og viser et par klip om, hvordan vi hjælper fritidssejlere, som ikke er i livstruende situationer, men som har brug for at blive hjulpet til nærmeste havn. Ja, det er redningsstationen Helsingør. Vi har fået et motorstop. Vi kommer ud og henter ham. Lige et øjeblik. Christian Søredning. Jeg er der om 5 minutter. Det må du undskylde. Vi tager ud og henter søhesten. Husk, hvis du er i livstruende situationer til søs, er det altid Søværnets Operative Kommando, også kaldet SOC. Du skal kontakte via telefon 112 eller din VHF-kanal 16. Vi assisterer typisk ved motorstop, grundstødninger, havarerer rig og lignende. Redningsstationerne kan assistere det offentlige redningssystem SOK, når der er behov for det, men altid under SOK's kommando. Redningsselskabet er ikke et konkurrent til det offentlige beredskab, men et hensigtsmæssigt og økonomisk attraktivt supplement for fritidssejlere. Dansk Søredningsselskabs mål er, at der er oprettet 10 lokalafdelinger i indre danske farvande inden 2012. Lokalafdelingerne opererer med en aktionsradius på omkring 10 sømil fra hjemhavnen. Vi har nu fået søhesten under bugsering og er på vej mod havnen. Skifter. Det er modtaget. Jeg giver meldingen videre. Tak for det. God bugsering. Selv tak. Jeg hedder Allan Søndervang, og jeg er ansvarlig for stationen her i Kerteminde. Vi oprettede stationen i 2004 som nummer 2 station i Dansk Søredningsselskab. Den første station var til Helsingør, og siden har vi fået en station i Rudkøbing. Der er jo et par stykker mere på vej, hvor den, der nok ligger nærmest, er Lynæs. At starte en station her i Søredningsselskabet er på den ene side ikke lige let altid. Men på den anden side, så er der jo også efterhånden opsamlet en gevaldig masse erfaring i foreningen, så man kan få god støtte til det arbejde. Vi har fået stor opbakning her i Kerteminde fra myndighedernes side. Vi har fået gratis bådplads, vi har fået anvist steder, vi kan være. Vi får lov til at trække på havnens forskellige faciliteter. Og for eksempel sejlklubben har jo været utrolig hjælpsom med hele opstartsarbejdet. I det hele taget, så må vi sige, at der er en stor interesse og velvillighed i lokalsamfundet over for foreningen som sådan her. Vi har i indeværende år været ude cirka 10 gange, og udover det, så gør vi også en hel del for at vise flaget i lokalsamfundet. Vi har været involveret i havnefester, vi har været involveret i andre ting. Når det ikke er deciderede aktiviteter, vi har i gang i, så mødes vi cirka en gang om ugen i vores lille beskedne klublokale, og så bliver der både diskuteret og snakket og hygget, lige så vel som der bliver sejlet med båden. Når vi sejler med båden, så er det meget ofte på øvelsesplan. DSRS er en del af det nordiske net af søredningsselskaber. Vi samarbejder med ca. 140 redningsstationer, der kan komme dig til hjælp i svenske, norske, finske samt farvande omkring Ålandsøerne. Er du medlem af DSRS, er du således samtidig medlem af de øvrige nordiske søredningsselskaber. DSRS er en almen velgørende forening. Indtægterne kommer fra sponsorer, fonde og kontingenter fra medlemmer. Som almen velgørende forening er vi skatte- og momsfri. Vi får ingen statsstøtte og ingen løn for at være med. Alle medlemmer kan gøre deres indflydelse gældende via den årlige generalforsamling eller på årsmøderne i de lokale foreninger. I 2009 blev der gennemført 40 assistancer, hvor nogle var på tilkald af SOC til hovedsageligt fritidssejlere. Du kan se en oversigt over gennemførte operationer under menupunktet Logbog på vores hjemmeside. I foreningen har vi brug for personer med forskellige interesser og kompetencer, nogle med lyst og evner til at deltage i operationerne i bådene, og andre
der interesserer sig for at arbejde med markedsføring, PR og sponsorarbejde. Har du lyst til at være med, eller vil du vide mere, så kontakt for eksempel vores sekretariat på telefon 27 60 11 00 eller mail sekretariatet@dsrs.dk. Vil du være med i foreningen og støtte det gode initiativ, melder du dig ind via vores hjemmeside www.dsrs.dk.